Man skriver jo et eller andet ondt om mig, men ikke alt for e, vi må ikke bruge bandeord. Bare skriv et eller andet ondt om mig. Hvis der kommer en hel masse. Åh mand, nej, det er dumt. Det er dumt. Ja. Min idé var dum. Godt, jeg bygger et hus her i hvert fald. Jeg skal bare lige alt det der væk. Og så vil jeg bygge et hus her. Så hurtigt som muligt, for der snakker ikke tilbage. Der var ikke tre. Så vi kan bare ned. Jeg hader creepers. Og dårlige steder at bygge hus. Øj, det var bare det værste sted, jeg nogensinde har bygget et hus, mand. Jeg troede, det var et godt sted. Det viser, hvor meget jeg ved. Okay. Time to build the house. Dut. Dut. Jeg vil gætte på, at jeg er alt for meget træ. Overskud. Yay. Ups. Nå, jeg skal også lige have opened spot til døren. Det bliver der. Ups. Dammit. Ja. Det skal jeg nok lige tage væk også. Jeg gik for langt. Det blev lidt for langt. Det hugger vi bare væk. Okay, det her, det skal også lige væk. Nej, den her skal også væk. Og min økse gik i stykker. Jeg efterlod min første arbejdsbænk station ting. Det er trist. Men jeg kan altid komme tilbage til den. Når det ikke er mørkt, selvfølgelig. Og når det er mørkt, så er det bare døden at gøre det. Døden! Jeg har aldrig prøvet at bygge et hus på den her måde. Jeg har altid startet med at bygge huler, og så bygge et hus uden for det. Det hus, jeg har lidt, er rimelig godt, men alligevel. Og det her, det er egentlig ikke så galt. Og her, der burde jeg være i sikkerhed. Hvis jeg ikke er i sikkerhed her, så må I skrive i kommentarerne, at... Nej, I må faktisk, I må skrive en vits, som der... er... Jeg ved ikke, om man skal kalde det diskriminerende, eller man skal kalde det for mig. Man skriver jo et eller andet ondt om mig, men ikke alt for... I må ikke bruge bandeord. Bare skriv et eller andet ondt om mig. Hvis der kommer en hel masse monster herop. Jeg kan ikke finde på noget. Jeg er dårlig til vits og sådan nogle ting. Jeg er heller ikke god til at svare igen. Jeg bliver i hvert fald ned der. Vel, det, og ja, når jeg falder ned her faktisk, så, gør det ondt på mig. Eller på manden. Jeg skal huske at ind og få sat lys. Åh, det lækker! Åh, så lad mig med at lagge, mand! Åh, det lækker! Åh, det er fordi, at... Det er fordi, at... Ups! Åh, damn! Okay, nu har jeg fået lidt lys. Jeg skal bare lige have den her. Ryste, ryste, ryste. Så det vinder. Åh, det lækker. Nå, er det irriterende. Min framerate går også helt amok mørk, går op og ned og sådan noget. Åh, den er på 3. Åh, den var lige nede på 2. Åh, det er irriterende. Åh, det er irriterende. Jeg tror, den er stabil nu. Ja, ikke så meget. Nej, ikke rigtigt. Bliv stabil frame rate. Okay, nu skal jeg bare bygge den her. Ice fast, ice passable. Dammit. Åh, det er irriterende. Okay, hvis det ikke stopper, så... Hvis det ikke snart stopper, så bliver vi til at... Dammit,
stoppe for nu. Og så upload det her, så må jeg slette filerne. Mine fraps optaget filer. For jeg vil tro, det er dem, der gør det lækker. Måske, det ved jeg ikke. Åh, det er irriterende. Jeg skal bare lige bygge det her hus. Ah, så... Jeg får stress. Ah! Nej, lad nu være, mand. Hvad er der galt med dig? Kom nu. Det her er pain in the banner. Oh, jeg sætter ikke to, hallo, mand. Nej, lad nu være. Okay, jeg stopper. Det er bare for meget. Jeg siger, jeg stopper, og så... Og så når jeg bliver ved, så... jeg stopper nu, okay.